mange gange kan han vende pandekagen i luften? Se nu. Vente! Jeg tænker, hvad laver han? Okay, hvor mange... Ej. Hvor mange gange kan han vende pandekagen i luften? Tæller I? Ja. Nul. Prøv. Nej. Magnus 7. Magnus 7. Ja. Nej. Jeg skal bare spise den. Værsgo. Er den varm? Seriøst? Det må ikke være færdig. Fy for helvede. Jeg skal vi starte nu. Må jeg prøve? Ja. Her, jeg tror du lige. Kamera. Her, du har kamera. Ej, Magnus, smid op på det. Mange gange kan Mikkel smide den på gulvet. 20. Jeg havde ikke noget større. Jeg har lige tabt den. Ja. Det er fandme underligt. Er du klar? Det er meget god til. Kom lige stille. Splatter på kameraet. Ja. Det var kun en halv omgang. Nå, skulle jeg prøve mange gange? Ja. Nå. Det var kun en hel omgang. Til 2. Det var 1. 2,5. Jo. Jo. Hej. Jeg vil høre, om din far har en Beatle-sleeper. Far, det er til dig. Jeg vil bare høre, om du har en Beatle-sleeper. Jeg har en cykellås, hvor jeg smider nøglen væk. En cykellås? Ja, den er ikke så tyk igen. Det lyder lidt ulovligt. Nå, jamen det er min egen. Ja, det skal du sige. Ja. Ja, kig på det. Hvorfor filmer du ikke det? Jeg filmer min Jeg offentlige. cykler ham der. Din ven. Min ven? Ja. Han kommer ind fra naboen. Fuck, han er underlig. Hvorfor? Jeg hørte du en stemme? Det var gysligt. Den der stemme. Vær gysligt. Hej. Øj, ad. Så gør det igen. Hvad? Kameraet besvimer. Og med noget med lige kan jeg kurve, hvor jeg kom, og hvor jeg sidder fast. Nu når shit, skal jeg faktisk nå prøve. Den her, den skal bare være helt nære. Din brud? Nej, det skal den ikke med. Okay, her. Færdig. Sådan skal pandekagen være, den her. Hvorfor? Godmorgen, Knud. Og heller næste gang, så vil jeg lige en pandekage. Nej. En pandekage lige nu. Ja. Må jeg ikke det? Nej.